Quando vi no va come al dico. Ok. Tutti ne la. Guarda quello di dietro. Che bisa mo ta. E sono due siamo mo va con gli guerre ve. E ci le ve. Io mo so da lui. E han vedo mo vedo io mo trovai ogni asciga ciucu cu faccio. Lausten har helt sikkert nogle telefoner, der ringer vedrørende et par spillere mindst, som gerne vil købe af ham. Og Mads Asen har noget at se til i forhold til at finde nogle nye. En 3-4 nye spillere. Her var Nuamah! Fuldender sit hattrick. Meget herligt sparket ind af Ernest Nuamah. Og nu begynder Jan Lausens telefon at ringe endnu mere, hvis det ellers er muligt. Og der fast i bolden trækker et par spillere til sig og lægger den ud. Og her får han altså for god plads til at gå ind i sit venstre ben med levende og så også lægge den over. Altså det er jo sublimt afslutning. Det er noget af det, der sker, når man er i stand til at gå begge veje. Så fanger man altså forsvarsspillerne sådan lidt på hælene ind imellem. Men altså, det er også det, de bedste angriber, de kan. Det er selvfølgelig at bringe sig fri og ikke til at bruge oceaner af plads, fordi at de har en teknik, der gør, at de både kan styre bold. Vi sejrer Viborg med 4-1, blandt andet på et hattrick af manden i...